I opgave 1, når vi starter her i starten, så de tal, vi skal have skrevet ind, det er de tal, som der står heroppe, altså koefficienterne i reaktionsskemaet. Så det vil altså sige, at vi starter med at skrive 2 her, foran C4H10, og så 13 mål. Det vil sige, at hvis jeg har 2 mål C4H10, og jeg lægger 13 mål ilt oveni, jamen så får jeg 8 mål CO2 ifølge reaktionsskemaet, og 10 mål vand. Næste del, der antager vi, at vi har 39 mål ilt. Så derfor står der 39 her. 13, det skal ganges med et eller andet for at give 39. Det er en ligning, vi kan løse. Vi dividerer med 13 på begge sider, så får vi x lige med 39 divideret med 13. Det giver så 3. Så forholdet mellem koefficienten og stofmængden, det er altså 3. Det vil sige, at hvis jeg skal fra 2 og herned, og jeg gerne vil have det ekvivalente mængder, så skal jeg sige 2 gange 3. Det vil altså sige, at der skal stå 6 mål her. Samme procedure, når jeg har med CO2, så siger jeg 8 gange 3, det er 8, 16, 24. Og det samme med vand. Det giver 30. Så det vigtige er her forholdet mellem koefficienten og stofmængden. Hvis jeg har fundet det for et stof, så kan jeg også finde for resten, hvor meget skal jeg egentlig bruge, for at det kan reagere. Det er det, vi kan se hernede, der er blevet fyldt ud. Der har jeg skrevet de 6 mål, vi havde fra vores C4H10. Det står her. De 39 kender vi i forvejen. De 24, dem havde vi heroppe, og de 30 her vi har. Molarmasserne, der er det, som vi har arbejdet med tidligere. Vi kigger bare på det enkelte stof, slår op i det periodiske system, og så lægger vi sammen. For eksempel, hvis vi lige laver en lille stjerne her. Molarmassen af C4H10, det svarer til 4 gange molarmassen af C plus 10 gange molarmassen af H. I det periodiske system, der kan jeg aflæse, at molarmassen af C, det er 12,01, og så gram per mol, vi skal huske vores enheder, plus 10 gange molarmassen af hydrogen, som er 1,008 gram per mol. Bruger sin lommeregner til at regne det ud, og så får man det her 58,12 gram per mol. Husk enhederne. Når man så skal finde ud af massen, sætter vi en lille trekant her, det er det røde. Når vi gerne finde massen af det, jamen så bruger vi vores mål over bjerg. Det giver stofmængden. Den kan jeg skrive om til, at n gange store M, det giver massen. Jeg har så taget det her M her, og så ganget med den på begge sider. Så man tager altså sine 6 mol, og ganger med de 58,12, og så får man 348,72 gram. Og på den måde, der kan man så udfylde resten af skemaet. Det vi gør her, det er, at vi anvender det her med ekvivalente mængder. Vi anvender altså, at forholdet mellem koefficienten og stofmængden skal være det samme, og det skal være på kryds og tværs. I toeren, når man skal afstemme reaktionsskemaet, så kan man se her, hvad det afstemte reaktionsskema det er. Det jeg lige gør, det er, at vi skal lige tage den ud, og så tager vi lige fra toppen af igen og gennemgår, hvordan man gør. Når man har et reaktionsskema, der skal afstemmes, så er det jo kun de store tal her foran, som vi må ændre på. Gør det, så vi kan se det hele. Sådan der. Det vi starter med at kigge på, det er, hvor mange C'er vi har på vores reaktantside. Der kan vi se, at vi har vores C4. Der er ikke andre C'er, så alt i alt har vi 4 C'er på reaktantsiden. På produktsiden, det vil sige den her side, der har vi 1 C. For at fikse det, så sætter jeg et 4-tal, det skriver lige blå, foran C. Så vi sætter et lille flueben ved C, den har vi i hvert fald styr på nu. Så kigger vi på antallet af hydrogen på vores reaktantside. Der har vi alt i alt 8 H'er. Kigger herovre på produktsiden, der har vi 2. For at fikse det, så skriver jeg 4 for en H2O, fordi det bliver 4 gange 2. Så har jeg altså 8 på min reaktantside og 8 på min produktside. Så H'erne, de stemmer også overens. Så kigger vi på svovl, den vi har der. Svovl, den har vi en af.
på vores rektangelside. Den har vi også en af på vores produktside, så svovl, den passer. Vi behøver ikke gøre noget. Der har vi den sidste, oxygen. Den har vi 2 af på vores rektangelside. Den har vi 2 plus 1 plus 2. Vi skriver altså lige 2 plus 1 plus 2. Vi har altså 5. Så vi har 2 på den ene side og 5 på den anden side. Men der har vi lige glemt at tage med, at vi har allerede sat de her store tal foran. Så vi tæller lige en gang til, hvor mange vi nu har her, efter vi har sat de store tal. Så det bliver altså 4 gange 2 plus 4 gange 1 plus 2. Altså 8 plus 4 plus 2. Det giver altså 14. Så vi har 14 på vores produktside, og vi har 2 på vores rektangelside. Det kan vi altså fikse ved at skrive 7 foran. Så det gør vi lige hernede ved svaret. Vi skal altså bruge 7 ilt. Og så kan man jo lige tjekke efter en ekstra gang og se, om det stemmer overens. I B'eren, der har man fået at vide, at vi har massen af vores C4H8S, og skal finde ud af stofmængden. Der bruger vi måger og bjerg, det er det vi kan se her. Vi sætter massen ind, og molarmassen ind, regner molarmassen ud, ved hjælp af den vi har her. Og så dividerer vi de 2 tal med hinanden. Ja, fordi så får vi stofmængden. Og så finder vi ud af, at vi ender med at have 0,067 mål. Husk, mål det er bare, hvor meget vi har. Det er en måde at tælle på. Det kan godt være, at vi f.eks. har et halvt dusin også. Og sådan noget. Bare noget til, hvor vi tæller. Så vi bruger vores formel igen. Vi ser, når man skal bestemme resten af stofmængderne og masserne i reaktionen. Vi ved, at C4H8S, der havde vi 0,067 mål. Vi kender også molarmassen, og vi kender massen. Vi ved nu, at forholdet mellem den, vi har deroppe, og den, der er oppe af stofmængde, altså med koefficienten, vi har her, der står 1, hvis der ikke står noget. Hvis forholdet mellem de to, de er ens, og der er forresten, så er det ekvivalente mængder. Man kan altså sige, at hvis jeg har 0,067 mål, og forholdet skal stemme overens, vi kan sige, at jeg har stofmængden af C4H8S, og den dividerer jeg med, hvor mange jeg har. Altså koefficienten 1, den skal altså svare til koefficienten for en ilt, det var 7, og så tager jeg min stofmængde af ilt. Det her lighedstegn, det skal gælde. Den vi er interesseret i, det er vores stofmængde af ilt, så den kalder jeg altså lige for x. Så har jeg en ligning, hvor jeg kender det der tal kender jeg, og det der tal kender jeg. Så kan jeg altså også godt finde mit x. Vi kan skrive den om. Det bliver altså 7 gange n af C4H8S divideret med 1. Det giver dig mit x. Minder om igen, at x, det var min stofmængde af ilt. Så stofmængden af mit ilt, det tal, der skal stå hernede, det svarer sig til 7 gange stofmængden af C4H8S divideret med 1. Det er det, vi har her. Stofmængden var 0,067 mål. Divideret med 1, det giver det samme tal. Så bliver det 7 gange det. Samme procedure, når vi skal herover, herover og herover. Molarmasserne, dem kan vi regne. Og så bruger vi måger og bjerg til at finde masserne. I forsøget opvarmning af magnesiumbånd, der har I jo forskellige tal. Der skal I finde ud af, hvad er massen af magnesium, I starter med. Så har I et reaktionsskema. Det skulle gerne se sådan her ud. Husk at lige tilstandsformer. Og så får vi lige afstemt den, så det bliver 2 af dig og 2 af dig. Så kan vi jo lave vores tabel. Jo, den skulle ikke være der. 2 sekunder, undskyld mig. Og sådan der. Så har vi altså vores stofmængde. Vi har vores molarmassen, vi finder hjemme på system, og så har vi vores masser. Massen, vi har her, det er også den masse, vi skal have her.
Husk, den svarer til massen af dile med bånd, altså vores magnesiumbånd, minus massen af dile. Og det er før du brænder det af. Før afbrænding det her. Det er det tal, vi har der. Molarmassen, den kan finde på system, så kan jeg altså også godt finde stofmængden. Hvis jeg har fundet stofmængden, så kan jeg finde forholdet mellem det tal og stofmængden. Så kan jeg også finde forholdet, så kan jeg bruge det til at finde stofmængden af ilt, og jeg kan også bruge det til at finde stofmængden af magnesiumoxid. Når jeg skal finde massen her, der får I 2 tal. I har det tal, I har fra forsøget. Det vil sige, efter I brændte af, så tager I massen af dimelbånd efter afbrænding. Minus massen af dil. Så har I massen af magnesiumoxid. Det er det, I gjorde i forsøget, altså det, I fik i eksperimentet. Det andet tal, I får, det er, når I regner det helt teoretisk. Og det er det, vi har gjort tidligere. Det er det, vi gjorde heroppe. Der har vi regnet for nogle forskellige reaktionsskemaer. Hvad får jeg i teorien, hvis alt stemmer hernede? Tallet i teorien og tallet i forsøget er ikke nødvendigvis ens, men de skulle gerne ligge i nærheden af hinanden. Så I skal altså regne det teoretiske tal ud. Her, det tal, I får ifølge teorien, og så skal I sammenligne det med det, I fik i forsøget, da I lavede det. Måden, man kan sammenligne det på, det er at trække de 2 tal fra hinanden, for eksempel, og så se på forskellen. Ellers så vil jeg bare sige rigtig god arbejdslyst. Svarene ligger også herinde på OneNote, og jeg er helt overbevist om, at det her, det kan I sagtens finde ud af. Hvis I får problemer, må I hjertens gerne skrive. Jeg vil prøve at svare. Jeg kan ikke garantere, at jeg får svaret i dag. Og ellers så kigger vi på det næste gang. Men rigtig god arbejdslyst. Det kan I godt.